Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Baby. Her har vi fat i en rigtig espadrillas. Den er super skøn, den her. Lavet i lækker skind, og så har den lige den sorte skindsnude herude foran. Giver lige en god detalje. Skoen er jo bare lige til hobby, og der er skind indvendig også. Når man lige får den på, så synes man, den strammer godt, men den er jo simpelthen så blød, at den skal altså sidde til, for så vil den give sig. Espadrillasbånd hele vejen under, og så er der gummisåler nedunder, så man også godt kan bruge den i lidt fugtig vejr. Men pas på med det, for det er jo med espadrillas hele vejen rundt. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.